Søndag på Nørrebro deltog over 100 shia-muslimer i et optog i forbindelse med Muharram, der er den første måned i den islamiske kalender. I modsætning til det danske nytår, som fejres med pomp og pragt, er de første 10 dage af Muharram officielle sørgedage, hvor shia-muslimer verden over begræder mordet på profeten Muhammeds barnebarn Hussein i året 680. Shia-muslimer markerer hvert år tabet af Hussein ved at gå i position, anførte sangere og blodfarvede bannere, efterfulgt af selvpineriske mænd. Optoget følges ofte af tilskuere, der viser deres sympati og sorg. Optoget gik fra Nørrebros runddel til moskeen Imam Al-Sadiq på Hejrevej i Nordvestkvarteret. Muharram følger månens cyklus og flytter sig derfor fra år til år. I 2010 falder den fra den 7. december til den 6. januar.